Thank you, Your Honor. I've been strongly offended by this police officer claiming that my driver's license from Denmark is not valid and thereby fining me for an outrageous amount. The law clearly states that any foreign driver's license is valid for 1 year from the date of entry to the United States. If you had read this, we wouldn't have had to go through this embarrassing situation for you and your department. Case dismissed. For a police officer, I think this is an extremely embarrassing case to lose. And I think this should serve as an example for all police officers who bullies normal people like you and me around. Next case, please. And I'm not done. Yes, you are. Okay, I'll spare you for any more education. Jeg tror mere, han gør det, fordi at Mathilde skal overtale ham der skuespilleren Aaron til at være med. Han har nogle ret vilde krav. Det har Hollywood-stjerner vel bare. Jo, men han vil faktisk have en nat med Mathilde for at sige ja. Seriøst? Ej, det er fandme langt ude der. Prøv, du skal ikke lade Charlie presse hende til noget. Nej, men der er ikke nogen, der presser nogen til noget. Altså, du ved jo, hvordan han har det, når han har sat sig noget for. Og det går du bare med til, eller hvad? Hvad skal jeg gøre? Slap bare af. Men jeg ved bare ikke, hvad jeg skal gøre. Nej, du skal bare slappe af. Det tager ingen tid. Nej, jeg mener, jeg gør det ikke ondt. Anne, jeg ved bare ikke lige, hvad jeg skal gøre med Julia. Nå, ja, hun er så isoleret, ja. Jamen, jeg synes bare ligesom, vi har prøvet alting, ikke? Og det bliver bare ved, og det bliver... Og lige holde lidt om mig. Nå. Sådan bare lige... Ja. Jo. Så lige trykker dig lidt til mig. Ja, det er godt. Tak, skat. Jag borde verkligen inte... Jag har bilen där. Okej då. Ska bra, tror jag. Du förlorar! Det här måste vi hålla hemligt för svenskarna. Yes, jag är kung! Neo, ge järnet! Gästerna anländer ju vilken minut som helst. Nytt år, nytt liv. Men det är jag som bestämmer takten här. Kom igen. 14! 16! Ni är ju alldeles svettig. 203. Hoppsan! Vi kanske ska sluta för idag då. Gästerna får vänta. No pain, no gain. 15. Nej, det är 21. Då 23. 24. 25. Oj.